En cheeseburger kun med ost i er nu på menuen hos Burger King. Fake eller fakta? Fakta. Et stykke burgerbolle og så ost. Altså 20 skiver. Og så lige en burgerbolle på toppen igen. Intet andet. The Real Cheeseburger kan indtil videre købes i Thailand, men gad du godt, den kom til Danmark? Er det fake eller er det fakta, at din hund dør, hvis du nedkøler den med koldt vand? Det her, det er fake. Men på Facebook, der er den her tekst blevet delt igen og igen. Blandt andet om, at koldt vand kan få hunden til at dø. Det siger eksperter ikke er rigtigt. De siger, at almindeligt koldt vand er en god idé at bruge til at køle sin hund ned i varmen. Dog så skal man ikke bruge isvand, fordi det gør faktisk, at den får sværere ved at komme af med varmen.